Så er jeg lige kommet hjem på endnu en tur hos kiropraktoren. Og han har knækket min nakke 2 gange. Han fik ikke lov til at knække min ryg i dag, fordi efter han gjorde det i går, der har den gået ned og trigget min rygskade, der sidder længere nede. Så jeg sagde, ikke i dag. Så nakken fik 2 gange, og han trykkede på nogle af de der triggerpunkter om i nakken også. Det gør ondt, ikke også? Men der er nogen, der siger, at det skal gøre ondt, før det bliver godt. Og så har det eddergodymen også bare at blive godt. og så sagde han, gå hjem og tage is på. Og så siger jeg så, tak som byder. Det kan godt være, at han ikke mener, at det skulle indvore den så også, men jeg synes, jeg trænger. Lige et øjeblik. Det var fruen. Så er hun også landet på sit arbejde. Faktisk, så gjorde jeg noget i går, som jeg ikke har gjort i rigtig mange år. Da vi kom hjem fra kiropraktoren, så da vi kom over forbi, vi har sådan en nærkøbmand, der hedder Julia Hej, og så pakkepost og sådan noget, så sagde jeg, sæt mig lige af her, så går jeg lige ind og køber is. Og fruen, hun kiggede bare på mig og sagde, what? Fordi jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst er gået ind i en butik og købt en is selv. Jeg tror måske, det er 20 år siden. Men det gjorde jeg. Peanut, han sidder hernede og tigger. Og jeg købte ikke kun én is. Jeg købte 10 is, som jeg gik med sådan her, hele vejen hjem, cirka 100 meter. Og viste alle, at tykke, fede mig havde købt is. Og jeg var pisse ligeglad. Så jeg ville bare godt have nogle gode is i fryseren, og jeg skulle have et eller andet at dulme mine naver over kiropraktoren med indvortens. Så omkring 20 år har jeg ikke spist en is offentligt. Købt en is offentligt. Fordi jeg er så pisse træt af folks kommentarer om, at skulle du ikke tage en, gulerod i stedet for? Eller et eller andet den, ved du hvad? Du kan bare komme an, hvis du er tørklæde. Jeg er kraftedeme ikke fed, kun på grund af det, jeg spiser. Og sådan er det bare. Og du kan bare komme an sådan. Jeg har en venstre hånd, der stadigvæk godt kan slå en proper næve, hvis det skal være. Og jeg forstår bare slet ikke, hvorfor folk skal blande sig i, hvad jeg spiser. Eller hvad jeg køber. De kan bare holde deres mund. Så jeg er ligeglad nu. Hvis jeg har lyst til en is, så går jeg over i Hule Hej og køber mig en is. Han har faktisk også fået sådan noget. Det er godt. Men det hedder min mor også koldt. Hvor det er sådan noget, hvad hedder det, kugleis, hvor man kan stå og få en vaffel, hvor man kan få kugler i. Peanut stop. Og det kunne jeg også godt finde på. Og gå og købe en is. Helt alene. Og bare gå og spise den på gaden. Fordi det har jeg lige så meget lov til som alle andre. Nej, du får, når det er din tur. Og vi deler ikke, mens mor spiser. Der sætter jeg altså grænsen. Så, ja. Ja, jeg er fed. Men min grundregel er, at jeg spiser faktisk rigtig sundt. Men nogle gange har jeg altså lyst til en is, og det vil jeg have lov til. Nå ja, og forresten, Sus, du lagde en kommentar på min video i går. Jeg kunne simpelthen ikke få lov til at hverken synes godt om den, eller like den, eller hjerte, eller kommentere på den. Så tak fordi du skrev til mig, men jeg kan desværre ikke svare. Jeg ved ikke hvorfor. Nogle kommentarer kan jeg bare ikke få lov til at svare på. Jeg fatter ikke YouTube, og det er lige meget om jeg går ind i almindelig YouTube, eller jeg går ind i YouTube Studio, eller hvad jeg gør. Jeg kan bare ikke få lov. Og ja, så vil jeg lige prale lidt. Jeg fik nemlig hæklet lidt i går lidt mere. Og ser det ikke bare fedt ud i farverne? Jeg synes, det ser totalt fedt ud. Nå. Nu vil jeg spise min is i fred og nyde den. Og jeg skal snart ikke have det her is på mere, fordi galt det er godt, mand.
Jeg ved godt, at det skal virke, men... Og så vil jeg lægge en lille video ind af... I kan se, at Pinocchi, han også fik is, men det var i går. Og han bliver ikke snydt. Tak fordi du kiggede med. Og i morgen er det bededag. Så det kan være, du skal have videre i aften. Den kalej får du ikke mig til at hoppe med på. Jeg hader kardemomme, og jeg synes, det er en underligt tør ting. Det kan være, jeg overgiver mig at bære en kage i stedet for et eller andet, men videre skal vi i hvert fald have, fordi fruen, hun bryder sig bestemt heller ikke om det. Så tak fordi du kiggede med, og hvis du har lyst til en is, så køb en og spis den. Hej hej. Hvad så, Peanut? Skal du have is? Du skal spise ordentligt. Du skal ikke svine. Så er det slut.